Godt, jeg lander. Vi har, husk på, selvom vi har 25, vi har 5 hver. Så er der 8. Skal afbryder vi nu, eller hvad? Jamen, hvis de ikke er villige til andet, så må vi afbryde. Afbryd, han er nok. Så den eneste gang, jeg ikke tager det sorte tøj, eller den eneste gang, jeg tager det sorte tøj, så er alle andre taget det sorte. Nå, måske den første. Nej, har du forhandlet? Har du afbrudt? Afbrudt. Skud dig skud. Okay, åbne døren. Tårgas. Nå, det er der så ikke nogen, der gør. Det gør jeg så. Jeg har ikke tårgas. Vi har ikke noget tårgas. Nej, klar. Det var også det her. Betjentene har sgu da ikke det med. Altså, jeg er en elev, der er meget. Jeg er bare elev, jeg er ikke. Ja, kan vi få stillhed nu? Shotgun skal ind først. Kom. Ja, shotgun, kom. Samme stil som træner. Pas på gassen. Pas på gas. Jeg holder mine. Han må ikke for os. Første mand ind. Husk, når vi træner. Velkommen, pas på. Jeg rammer den kæft. Mads, du ånder ned i mikrofonen, man. Sorry. Jeg venter på gas til at gå væk derinde til at rykke ind. Vi skal over til døren herovre. Han kan jo være der. Ah! Nej! Der lukker gas nu. Ja. Så er det godt, at komme. Husk at tjekke. Vi har den eneste med grøn. Kom op, hvis vi har. Nej, du er ikke den eneste. Hvem er det, der står der i sort ved siden af den her der? Det er mig. Skal jeg lige... Den er lige for gassen. Gassen er væk. Jeg holder... Okay, kan du holde mig op? Gassen er væk. Røg. Jeg holder den. Eller... Fy... Jeg tjekker top. Tjek top, jeg holder. Tårgas er ikke væk for mig. Er der support for den anden side, top? Ej, jeg kan ikke komme ind nu. Der er tårgas ikke væk. Okay, gør klar. Jeg, bare hold den hernede, Gory. Jeg holder den hernede. Og gasser den nu. Jeg kan komme op. Gory, bare mod. Røg. De siger til, når du er klar til at komme ind ad døren. Jeg har gasset den nede af. Jeg er op nu. Okay. 1, 2, 3, nu. Pas på gassen, pas på gassen. Hej, nede ved tæller. Okay, højt. Jeg åbner bankboks. Kan du holde mig? Jeg holder. Der er nogen derinde. Oh. Der er en eller anden equipment på vejen. Der er ingen. Det var, hvad vi fik plads til i Krimi 5-tema denne gang. Tak for i aften.